Farum, altså de sidste mange år i Tyrkiet, hvor han jo har sine rødder. Rumænien, han er 39 år, han bokser i aften sin 67. 20. professionelle kamp her i Royal Arena, og det gør han iført sorte bukser og røde handsker, og han har en kampvægt på 76,1 kilo. Han har en rekordliste på 17 sejre, 46 nederlag og 3 uafgjort, af de vundne er de 3 vundet på knockout. Giv en hånd til bokseren her i det blå hjørne, Ionet Trandafir. Hans modstander i det modsatte ringhjørne, han kommer fra Tyrkiet, han er 36 år og bokser i aften sin 5. professionelle kamp, og det gør han ubesejret med sejre i alle 4 foregående, heraf 2 på knockout. Han vejer til aftens kamp 74,5 kilo, og er til denne iført sorte bukser og røde handsker. Kære publikum, i det røde hjørne, Mehmet Utku-Tars. Mehmet Utku-Tars, altså på sin debut i Danmark i Royal Arena, hvor der altså ikke er fyldt så meget op endnu. Men det er i hvert fald med formentlig opbakning til ham. Og har selvfølgelig også folk med på lægterne. Men det bliver spændende 4 omgange altså i super mellemvægtklassen. Og altså væsentligt meget erfaring til forskel på de to. Mehmet Utku-Tars 4 professionelle kampe, og så den rumænske modstander Ionet Trandafir med 66 profkampe. Kommer ind og får sat nogle fine støder ind med Mehmet Utku-Tars. Man laver for lidt. Han skal bare køre med sit jab, Mehmet. Men selvfølgelig skal lige se en anden først. Og mange af dem går altså direkte i paraderne på rumæneren. Man skal selvfølgelig også se, at man kan få publikum med. Det kan også give et lille sus op i ringen og kan få ham til at svæve hen over kanvassen. Han ryster bare på hovedet hver gang. Trandafir signalerer, det rører mig ikke. Nej, men den er ramt. Og Mehmet, der i hvert fald går mere frem end tilbage end sine rumænske modstandere lige nu. Men mange af dem, de sidder altså i paraderne. Det gør de. Ja, søger på uppercutten, hvor han lige når overtræk hagen væk. – 10 sekunder tilbage af første omgang. Og slut de første 3 minutter, hvor vi må sige, det i hvert fald var Mehmet, der ville mest i den her omgang her, Jimmy. Ja, det var det. Men jeg håber, der kommer til at ske lidt mere, ikke? Men indtil videre en første omgang vundet til Mehmet, sådan som du ser det. Ja. Han er den, der laver mest, men det rammer ikke mest. Han er ikke den, der rammer mest af alle de slag, han slår. Men du tror, de noterer en 10-9 til Mehmet på den første omgang hos sidedommerne? Ja, det.
Så langt så godt i hvert fald, men nej, det er ikke fordi, der er lagt op til en stor knockout, som vi jo godt kan lide at se os, der kan lide sådan noget god, aggressiv boksning. Og det er ikke fordi, de er nogle lette drenge. Det er trods alt 2 supermellemvægtere på henholdsvis 74,5 og 76,1 kilo. Anden omgang. Ja, det er nogle gode træffere her fra Mehmet. Han har både til hovedet og til kroppen, og der han har modstanderen i gulvet. Trandafir er nede og til tælling. Ja, det var et leverhug. Og han er oppe igen. Er klar til at fortsætte, men der kom der i hvert fald noget af det rigtige fra Mehmet. Et dybt stød. Og han fortsætter bare det høje tempo. Han skal bare fange ham i ubalance, og så ryger han i kanvasen igen, og en ny tælling. Jeg tænker bare, om rumæneren han er kommet for at hente sine penge. Og tandbeskytteren er også spyttet ud. Han ligner en mand, der er færdig. Yeah. Han kommer ikke op igen. Og kan nok notere sig et enkelt nederlag mere, og det gør han. Sejr til Mehmet Utkutas. Og fortsat ubesejret. Det var altså ikke meget, hans rumænske modstander ville. Han ville slås til indvejning i går, men han kunne ikke finde ud af at slås i ringen. Sejr til Mehmet Utkutas i en debut, professionel debut på dansk grund. Så enkelt kan det gøres. Ja. Yeah. Men man skal jo også ville det. For at stå i en ring, ikke? Ja, det ligner, den kan ville meget ham. Den rumænske modstander, Ionet Trandafir, som bare tager imod. Ja, den sidder godt, det der leverhug. Den sidder rigtig godt. Og jeg kan fortælle dig, at jeg vil hellere have 4 hår på kajen, end jeg vil have en i leveren. Ja, der er ikke noget der. Men han ser også åbningen. Han var meget fikseret på at have paraden op i hovedet, og så er der altså blottet nede ved maven. Ja. Og her der er han jo nærmest allerede halvt nede, og så kommer han ikke op igen. Den rumænske Ionet Trandafir, som altså ikke har vundet en kamp siden 2016. 17 nederlag i træk ind i dag. Nu er han altså en streak på 18 kampe med nederlag. Og ja, han fik hentet sine penge, og så kan han tage hjem til Rumænien igen. Ja. Første vinder, og det skal vi i denne aftens første kamp. En kamp, der blev bokset i super mellemvægt, og som var berammet til 4 omgange. Det nåede den ikke. Den nåede 1 minut og 4 sekunder ind i anden omgang. Vinder på knockout i det røde hjørne. Mehmet Utkutas! Der var ikke rigtig krudt af ham. Jeg tror, han havde tabermentalitet på forhånd. Så det var lidt ærgerligt. Jeg ville gerne have haft en lidt spændende kamp med lidt mere udfordringer og pres på. Men sådan er det. Men tilbage i dansk grund efter kampe i Tyrkiet og Albanien som professionel. Hvordan var det så at være tilbage i Danmark igen? Ja, men nu har jeg jo holdt 18-20 års pause. Fra siden 2005 har jeg ikke bokset nogle amatørkampe. Jeg har ikke haft handsker på indtil 2001 i det her pause. Jeg startede som professionel sidste år i Tyrkiet med tyrkisk licens, fordi det er der, jeg fik tilbud.
Og i dag så er jeg 36 år, og jeg vil bare sige til alle dem derude, der har bokset før, at der er ikke noget, der hedder, at det er for sent. Bare fordi man er 35, 36, det er ikke en ting, der kun er for folk, der er 23-24 år. Man kan altid lave et comeback, også efter 20 år. Og det er dejligt at se at være tilbage her i mit land, som jeg er mit fødeland, her i Danmark, med alle støtte fra alle venner og bekendte. Og tak for støtten, som alle er kommet og for at støtte mig her i dag. Stort tillykke.